Sønderborg Kommune og Lystbådehavnens Amber har i længere periode diskuteret frem og tilbage, hvem der skal betale for en uddybning af Jollehavnen for byens unge. Langt om længe har man fået det afklaret, og i denne uge tog et uddybningsfartøj fat på projektet. Men inden det kunne starte med at flytte sanden fra indsejlingen til Jollehavnen, skulle det lige læse nogle skovle og andet materiale af. Det skete ved servicekajen i Sønderborg Lystbådehavn, hvor der var mødt en del interesserede frem for at se det særprægede skib, som ved hjælp af nogle ben kunne stå på bunden og læse materialet af. Det er så meningen, at de store rum i midten af skibet, hvorfra skovlene kom op, skal bruges til at fylde sand for uddybningen ned i. Efter skal sanden flyttes hen til den nye del af stranden ved fluepapiret. Det er en opgave, der tager en del tid, men når det er færdigt, vil både jollesejlerne og handicapsejlerne igen kunne komme ud og ind af havnen.